musik. La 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 la. Det er koldt i Siurana, men alligevel er der nogle klatrere, som ikke lader sig vige tilbage for kulden. Det kaldes ekstrem bjergboulder. Man kan se, det er så koldt, så han bliver nødt til at have vanter på. Det her, det er altså ikke for alle. Derfor er der kun nogle få klatrere tilbage i det danske klatrelandskab, som tør tage udfordringer op og tage til de koldeste egne. Altså, det er virkelig svært det der. 8 plus bowler. Matchet, det er rigtig. Det er virkelig hårdt. Man kan se det på ham. Og seler sådan noget han også, fordi man kan godt være bange for at falde ned alligevel. Så det kan være, man skal klippe ind undervejs. Sådan helt. Det må der ikke meget. Så er godt botshot alligevel. Han klarer den alligevel. Bjergbowlermester nummer 1, Søren Andersen. Hvad siger du til det, Søren? Ja. Dik.